Hej, mit navn er Morten. Jeg bor i Rødovre. Jeg er far til 2 små piger, og jeg lever med en sygdom, som har stjålet det meste af mit liv. Den hedder Post-Finasteride Syndrome, eller PFS. Den her video den handler om, hvordan en hårtabspille ødelægger tusindvis af unge mænds helbred. Og hvordan vi kæmper hver eneste dag for at overleve i en krop, der ikke længere virker. PFS er en alvorlig kronisk lidelse, der rammer nogle mænd, efter de har taget finasterid, også kendt som Propecia. Det er en pille, der bliver udskrevet i stor stil mod hårtab. Den bliver markedsført som værende harmløs, men for alt for mange mænd bliver den starten på et liv med smerte og isolation. Jeg fik finasterid udskrevet i 2011. Min læge sagde, at der kunne være sjældne bivirkninger, men beroligede mig med, at de ville forsvinde, hvis jeg stoppede med at tage medicinen. Og det troede jeg på. Ret hurtigt begyndte jeg at opleve nedsat sexlyst, så jeg stoppede naturligvis med at tage pillen, men bivirkningerne de forsvandt bare ikke. Til gengæld kom der en lang række nye til. Det føltes som om nogen havde slukket for mig. Jeg kunne ikke sove. Jeg fik hjernetog, angst, smerter, udmattethed, seksuelle problemer, men det værste var pludselig ikke at kunne mærke noget. Som om jeg stod på afstand og så på mig selv, uden at være der. I dag, 14 år senere, kæmper jeg stadig. Mit helbred er kun blevet dårligere. Jeg lider af kronisk træthed, muskel- og knoglesmerter, søvnproblemer, fordøjelsesproblemer, et immunforsvar, der ikke fungerer. Jeg har mistet evnen til at føle noget. Ikke depression, men det man kalder anhedoni. Jeg mister gradvist alle mine maskuline træk. Mine arme, mine ben, mine hænder er svundet ind. Mine hår på kroppen forsvinder langsomt, og min krop bliver svagere og svagere. Simple ting som at løfte mine piger op og give dem et kram er smertefuldt og anstrengende for mig. Jeg kan ikke længere kende mig selv, og jeg kæmper hver dag for at bare være til stede for min familie. Men jeg er desværre ikke alene, og den her video handler i virkeligheden ikke om mig. I kraft af min rolle i Side Effects Hub har jeg talt med tusindvis af mænd fra hele verden og fra Danmark, der alle sammen beskriver de samme livsødelæggende bivirkninger fra finasterid og lignende præparater. Nogle er i 20'erne, andre er i 30'erne. Fælles for dem alle er, at de har mistet sig selv fuldstændig. De er desperate for at få deres liv tilbage. Mange har mistet deres forhold, deres studier, deres arbejde, deres fremtid, og en stor procentdel ender med at tage livet af sig selv. Men hvorfor hører vi ikke om det? Fordi skammen er enorm. Det her handler om emner, der er svære at tale om. Seksualitet, mental sundhed, identitetstab. Når en ung mand mister sin sexlyst, sin evne til at føle noget, sit overskud og sin maskulinitet, ja, og så på grund af en hårtabspille, så lukker han sig inde. Han tror, det er ham, der er noget galt med. Og når han endelig søger hjælp hos lægerne, så bliver han mødt med hovedrysten og oftest en henvisning til psykolog, fordi det hele jo foregår herinde. Det, der gør det hele endnu mere problematisk, er, at størstedelen af de unge mænd, der bliver ramt, inklusive mig selv, slet ikke ved, at de burde indrapportere deres bivirkninger. De kender ikke til systemerne. De ved ikke, at det overhovedet er en mulighed. Og lægerne, der ikke tror på dem, de rapporterer derfor heller ikke bivirkningerne. Derfor bliver deres historie aldrig en del af statistikken. Vi har brug for modige journalister, der tør kigge på det her og fortælle de historier, der ellers aldrig bliver fortalt. Hvorfor vi som patienter bliver afvist. Hvorfor farmavirksomhederne bliver ved med at sælge medicin, som de ved er farlig. Og hvorfor sundhedsmyndighederne overser den stigende opmærksomhed i medierne. Og frem for alt, så har vi brug for hjælp til at advare de mange mænd, der tager finasterid og kommer til at tage det i fremtiden. De har ingen anelse om, hvilken risiko de løber. Som repræsentant for den internationale patientorganisation Side Effects Hub kan jeg formidle kontakt til andre patienter, forskere, læger og links til mediehistorier fra hele verden. Jeg står også selv til rådighed til interview, podcast, dokumentarer eller hvad der nu skal til for at belyse det her emne. Jeg ved ikke, hvordan min egen historie ender. Jeg er oprigtig bange for, at jeg ikke får lov at se mine børn vokse op. Men jeg vil ikke forlade den her jord, uden at have gjort alt, hvad jeg kunne, for at forhindre, at andre mænd skal ind i den samme situation som mig. Jeg håber, at du har lyst til at hjælpe. Tak fordi du lyttede.